Byens egen butik er for mig byens livsnerve. Det er et rigtig hyggeligt sted at komme. Man møder sine naboer, sine venner, og man får en snak om vejr og vind. Gammel Ry er inde i en rigtig god udvikling. Man har vækst herovre, kunderne kan lide butikken. Byens egen butik, det kalder vi butikken her, fordi at en stor del af byens borgere jo er medlemmer her i butikken, og dermed så er vi direkte medejere af butikken. Der er ikke nogen eksterne aktionærer, der sidder i København eller andre steder rundt omkring i verden og tager penge og kapital ud af butikken her. Så det er simpelthen vores egen gode butik. Når vi har et godt år, så har vi overskud i butikken her, og de penge de bliver investeret i butikken her. Vi sponsorerer også andre foreninger i byen, og det er vi rigtig glade for at kunne gøre. Det er et rigtig, rigtig dejligt job. Det er en skøn by at færdes i. Det er dejlige mennesker, og der er en smittende energi i den her by, som man ikke kan undgå at tage til sig. Men det er også et job, som går op og ned. Altså det er et job, hvor der har været gode tider, så har vi haft en periode med mindre gode tider, og nu har vi rigtig gode tider igen, og det er en fornøjelse at stå op og gå på arbejde i øjeblikket. Det er meget vigtigt for byens fremtid at bevare butikken her. Hvis vi forestiller os, at vi ikke havde butikken, jamen så skulle vi jo praktisk alle sammen køre til andre steder, til Ry eller Skanderborg. Men det næsten er værre, set fra mit vindue, det er, at Gammel Ry kunne risikere at blive en spøgelsesby. Det synes jeg er rigtig ubehageligt at tænke på. Det bedste, vi alle sammen kan gøre, det er simpelthen at gå ned i Brugsen så tit som muligt og købe så mange varer som overhovedet muligt. Det er simpelthen den eneste og den bedste garanti for, at vi også om 5 og om 10 år har en dejlig og god butik her i byen. Byens egen butik går en spændende og lys fremtid i møde, det er jeg helt sikker på. Men der er en forudsætning, som er alfa og omega for det. Det er, at byens borgere bliver ved med at bruge os og handle hos os. Vi skal stå sammen om det her, og der skal en positiv udvikling til, en kontinuerlig positiv udvikling til, for at vi har råd til at udvikle os. Jeg mener, at et sted her med den befolkning og de muligheder, byen skaber, så kan man tænke nogle rigtig spændende tanker i forhold til, hvor butikken skal være om 3 til 5 år. Det kan være at modernisere den. Det er også at kigge på, hvad for nogle varer kan vi sælge endnu flere af. Jeg bilder mig selv, her tror jeg faktisk, at økologi har en anden betydning, end det har ude i vandkants Danmark. Jeg tror også på, at hvis I kunne endnu mere på kød, frugt og grønt og vin og bake-off, så kunne det også åbne op for nogle nye muligheder, som kunderne vil være glade for, at butikken kunne tilbyde. Vi er nødt til at være med. Vi kan ikke gøre ingenting. Vi skal frem over stepperne og leve op til, hvad kunderne forventer af os.